Matilda Larsson og Kallipagi de la Villa om at holde sig klar. In the arena from Norway, start number 3, Cassandra Hausken riding Galactic Spy. Marie Rikke og Casello Z sluttede med 0 fejl til 61,53. It was a clear round for Marie Rikke og Casello Z, and the time was 61.53. Vi skal have næste rytter på banen. Det er start nummer 4, Matilda Larsson og Kallipagi de la Villa.